Det her er en udstilling omkring Christianshavn igennem 400 år. Så du kommer til at opleve Christianshavn som forsvarsby, som handelsby, industriby og til sidst som mondanby. Du kan helt konkret opleve nogle af de allerførste optegnelser af Christianshavn. Så kan du opleve nogle af de skibe, der er blevet brugt både til at forsvare Christianshavn, men også til at handle fra og til Christianshavn. Så kan du opleve BRV's historie, og til sidst så kan du jo opleve sådan noget som Sofiegårdens nedlæggelse og Christianias tilblivelse, etc. Du kommer til at kunne opleve Christianshavns historie gennem 400 år samlet i et lokal fra begyndelse til slut.